Okay. Vi var det til opgave 56 først. I den her opgave ser vi på denne reaktion. Der anvendes 5,92 gram af C4H8S, og vi skal beregne masserne af produkterne i reaktionen. Vi starter med at afstemme reaktionen, som der ses her. Først så har vi regnet molarmassen ud på alle stofferne, som der kan ses her. Og så har vi indsat vægten af det stof vi starter med, og så fået stofmængden af det. Og så ud fra det, ved hjælp af koefficienterne, har vi regnet ud stofmængden af de andre stoffer. Og så har vi brugt molarmassen til at finde ud af, hvor meget de forskellige stoffer vejer, og det kan ses her. Ja, vi har også valgt at lave opgave 65 her. I den får vi at vide, at der dannes dihydrogen, når et stykke magnesium anbringes i saltsyre. Og til det her forsøg, der anvendes 3,2 gram magnesium og overskyet saltsyre, og vi skal finde ud af, hvad stofmængden for dihydrogenen, der dannes er, og hvad volumen er for dihydrogen. Vi starter med at afstemme ligningen, som vi kan se her. Vi putter 2 saltsyre ind for at afstemme ligningen. Så bruger vi månen over bjerget her, sammen med vores gram og vores molarmasse, for at finde antal mol, som man kan se her. Vi dividerer de to, fordi vi skal finde molen, eller stofmængden inde hernede. Det gør man ved at sige massen over molarmassen. Så har vi brugt koefficienterne igen til at regne målene ud, eller stofmængden af de forskellige stoffer. Når vi så har fundet målen af dihydrogen, så kan vi bruge idealgasligningen, som kan huskes ved politiet vinder, når røverne taber, til at finde ud af, hvad volumen er. P her, det er trykket, V er volumen, N er stofmængden, R er idealgaskonstanten, gaskonstanten, der er 0,831 liter per bar, divideret med mol gange Kelvin, og temperaturen her er altid i Kelvin. Hvis vi rykker lidt om på den, så kan vi se, så får vi, at V er lige med stofmængden gange gaskonstanten gange temperaturen i Kelvin, divideret med trykket. Og det har vi skrevet op hernede. Stofmængden heroppe 0,1317 mol gange med gaskonstanten, som var 0,0831 liter gange bar divideret med mol gange Kelvin. Og vores temperatur i Kelvin, vi får at vide i bogen, at temperaturen er 20 grader Celsius. Og der pludselig vi bare 273,15 på, og så får vi det i Kelvin. Og vores bar får vi at vide, at det er 1,013 bar, så det dividerer vi det hele med, og får resultatet 3,1671 liter. Som vores sidste opgave har vi valgt at lave opgave 70, hvor vi skal finde volumenprocenten af etanol og vand i en blanding, hvor vi har blandet 50 ml vand og 50 ml etanol sammen. Vi får at vide, at blandingen giver en milliliter, til en blanding på milliliter 96,5, og det er lidt mærkeligt, fordi vi har 50 ml og 50 ml. Så ud fra hvad vi plejer ved, så burde det give 100. Men for at finde procenten, volumenprocenten, så bruger vi den her ligning. Hvor vi siger, at volumenprocenten af vores stof A er lige med volumen, som vi putter i, divideret med volumen af blandingen gange med 100. Og i etanols tilfælde her, der havde vi jo 50 ml etanol, og vores blanding det var 56,5 ml det blev til. Så ganger vi det med 100, og så får vi 51,8%.
I vands tilfælde er det præcis det samme regnestykke. Og de giver begge to over 50%. Men det giver god mening, fordi der jo er 50 ml af etanol og 50 ml af vandet. Men der er kun 96,5 ml af det blandede stof. Så fordi de ligger tættere i molekyleblandingerne, så giver de over 50%.